kører den manuel, sprøjter hele tiden, og hvis man skal have den til at køre automatisk sektionskontrol, tryk hurtig tilgang, valg for sprøjtning, sprøjtestyring, auto, OK. Og så lukker den for sektionerne. Sådan der. Så lukker den for sektionerne, hvis man har den til at sprøjte hele tiden. Udgang ting, valg for sprøjte, autostyring, manuel, og så er sektionerne tændt hele tiden. Vi kan prøve at slå den tilbage igen. Udvisning, sprøjte, manuel, auto. Så slukker. Godt.